Hvad så? Jeg skal lige prøve at se, hvordan jeg kan fjerne min crime stat. Jeg forsøgte at tage Kieran Station, men den er lidt populær, så der er rigtig mange players. Det her er en security post ved Høsten. Oh shit. Jeg har lige skyet efter mig. Bitch. Trespassing first degree. Yeah, all right. Men jeg skal ned og fjerne min crime stat. Jeg skal blive ved med at gå hen og bekræfte på den her proces her. Hvis jeg ikke gør det inden for x antal sekunder, så fejler den. Har jeg ladet mig fortælle. Og det er så det, jeg gør nu. Jeg skal sikre rummet og holde øje med computeren. Jeg har tjekket, der er ikke noget ind i serverrummet, ingen access. Så det her, det er mit eneste access point. Det må være for inden af hver af dem der, der kommer en check. Ja, der er det også. Slå alle sammen ihjel, men jeg er ikke sikker.
Det skulle være den sidste. Så skulle jeg have mulighed for at komme ind på serveren og fjerne alle mine forseelser. Og lige nu skal jeg så fjerne de værste først. Fordi det er det, der sørger for, at jeg har en level 4 crime stat lige pt. Fordi jeg har nakket alle de her security officerer. Access granted. Exit crypto key. Homicide and tie fast. Fuck, det tager lang tid. Woo! Fanden ikke håber, der kommer en player ind. Jeg har så også på at fornemmelse, at de er svære af dem. De tager lidt længere tid at nulstille. Efter en tjenest. Så bare venter på, at der er en eller anden player, der kommer væltende ind ad døren. Nu kommer jeg ned på en tor. Så har jeg ikke bounty på nu længere. Det kan godt være, at jeg stadig har en, der er aktiv, men jeg får ikke en ny bounty. Krop. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Så er jeg bounty free. Lockout. Så skal jeg bare sikre det op. Efter en tjenest. Ikke være nogen player. Ikke være nogen player. Ikke være nogen player. See you, species.